Dette er øjet på kaninen. Dette er øret på kaninen. Dette er snuden på kaninen. Dette er poten på kaninen. Dette er røven på kaninen. Kaninmassage. Kaninmassage. Kom så. Jeg skal lukke det ud i. Det der rev nul i der. Nej, ikke mere nu. Ikke mere nu. Ikke tage mere. Au. Hundemassage. Ikke mere nu. Din ryg. Nu er jeg efter hundene. Nej, men du har bare en masse mærker. Du må ikke slå på min ryg. Nej, lad mig ikke røre den. Vis lige ryggen. Nej, ikke rør den. Nej, rolig. Hold da kæft, mand. Musemassage. Det er sådan lidt som mand. Au. Han er øvet i flere år. Kom her. Han er ikke bare en amatør. Husk, prøv aldrig det derhjemme. Det var sådan farligt. En kan du helt sådan slår mig ihjel. Nå, en kilder, mand. Au. Nej.